Så er vi sgu tilbage igen. YouTube. Det var lang tid siden. Det bliver på dansk. Jeg håber det ikke, det gør noget. I dag skal vi ud på sandbanen og køre cross. Og det er fantastisk vejr. Jeg har købt en ny crosser. En Yamaha 2,5-4 takt. Eller ikke ny. Den er brugt. Den har kørt 41 timer. Den er meget pæn, så det glæder mig til. Nu har jeg lagt og kørt rundt på den der gamle Honda der i noget tid. Så det er i hvert fald tid til en lille opgradering. Så det bliver spændende. Nu må vi se, hvad det er for noget. Men det er jo en japaner, så det kan jo ikke gå helt galt. Det støver, og vi er i hvad? Det er den 20. maj. Det er imponerende. Det er sgu også imponerende, hvor meget den er groet til, siden jeg sidst var ude at køre, som I så i den anden video, med John Deere-traktoren. Men der kan godt køre cross. Det kan der altid. Vinter er rimelig slemt. Sidst jeg var herude i vinter, der var kæmpe vandpytter der. Det er så langt siden den her. Så kommer man hen der til Ryttergården, så fortsætter banen rundt. Men det her sted, det er skønt. Som I kan høre, fuglene. Det er forår. Det er nærmest sommer. Så kan man jo sige, det er lidt tosset. Jeg har taget sådan en vest her og skjort på, men du ved aldrig. Når man bor i Danmark, så ved man aldrig. Men det er skønt. Så fik hentet den nye hjemme her, eller nye brugte. Så det bliver spændende at se, hvad det er for noget. Se om det kan noget. Det er i hvert fald, det skulle være nemmere at køre på end den gamle Honda. Så, men det er en overgang 22, der har kørt 41 timer. Skjoldene, de er nye, affjedringen er nyt. Den har ikke kørt ret meget. Styret er nyt. Håndtag er nye. Der står stadigvæk hjemme her på håndtagene. Original. Gaffelbenens beskytter, der står hjemme her på. Den første hjemme her, jeg har. Så det bliver spændende at se. Den har noget at leve op til, nu når man har kørt gammel Honda 2-takt, som er noget af det mest holdbare maskine, du kan få. Men det skal nok blive godt. Det er en god maskine. Yamaha og japaner, de har altid lavet nogle gode maskiner. Den kommer med Kayaba affjedring, de der SSS forgafler, som alle elsker. Og det er noget, som de har udviklet på i mange år, og det er bare blevet bedre og bedre og bedre. Det er en rigtig fin motorcykel. Lidt der specielt ved Yamaha, det er jo, at du har luftfilter hernede, og så har du tankdæksel her. Så der hernede, så piller man den der af. Og så sidder tanken simpelthen her, og så ind under sædet. Og det har jo noget at gøre med graviditeten, at man prøver at få vægten flyttet ned tættere på jorden. Du har jo alligevel 8-10 liter brændstof bærer rundt på fuld tank. Dæk, der kommer det originale med Geomax dæk. Og
Det skulle være rigtig fint. Den der, det er en MX33. Og den er lavet til sådan noget terræn her. Blød, soft. I dag var jeg ude og få sat et skovledæk på baghjulet. Som I kan se, den har de her skovle her. Og det hjælper rigtig meget i sand, når man kører i noget rigtig blød sand, som vi har her i Midtvestjylland. Før sad der jo også en Dunlop Geomax MX33 bagpå, som de kom original. Men skovlægget der, det er vejen frem, hvis man kører i sand. Jamen har jeg ikke rigtig ændret på deres design. På den her 2,5-4-takt model. Den har kørt siden 17, hvis jeg husker rigtigt. De har ændret nogle små ting. De har gjort den lidt smallere. Som I kan se, den er ret bred der rundt tanken i forhold til andre motorcykler. Men ellers er det en gennemprøvet crosser, som der har kørt i mange år. Den trænger nok til en opdatering, men det gode er jo, at når den har kørt så mange år, jamen, så har de også fået alle børnesygdomme og sådan noget rystet ud af den. Så jeg håber, jeg får et godt køretøj, der kan tjene mig noget tid. Vedligehold på sådan en Yamaha her, det er jo ja, ligesom alle andre 4-taktscrosser. Oliepåfyldning, olieniveau, det er så fordi den står og hælder til siden. Så der får der ingen olie i. I glasset der er oliefilter herinde. Men der er jo selvfølgelig et stempel, der skal skiftes på sådan en gang imellem. Det er skiftet for 8 timer siden. Og det er ganske fint. Jeg kan nok køre 35-40 timer på sådan et stempelskift. Nogle kører mere, andre kører mindre. Det kommer lidt an på, hvilket niveau du kører på. Jeg kører C-klasse. Og det er jo begynder klasse. Så jeg tænker, for mig skal det nok holde nogle timer, så må vi tage den derfra. Men nu vil jeg klædt om og forberedt, så vi kommer ud og kører noget cross i det her skønne danske vejr, som I kan se. Skyfrit og sol. Det er ikke hver dag, man får det. Vi er sgu heldige. Knæbeskytter. Det er også en vigtig del af det. De sidder fast med 4 stropper her. De sørger simpelthen for, hvis man twister med foden der, at man så overfører kraften fra skinnebenet op i lårbenet. Derved så beskytter man knæet. Det har fuld funktionalitet, som I kan se. Rigtig gode. De er lidt halvt peberet, men jeg kan også godt lide at køre med den. Jeg synes, det er alle pengene værd. Så når man kører cross, så har man jo også, tager man sine forholdsregler. Brunje købte en ny Alpine Stars A4 hedder den, som også dækker om på ryggen, som I kan se. Så Brunje knæbeskytter, og så har vi også støvler, som er Alpine Stars. Rigtig god, fornuftig kvalitet. Sidst men ikke mindst, så har man også en hjelm. Jeg har sådan en Shoei-hjelm, og så kører jeg med de der Oakley-briller der. Som I kan se, jeg har sat Dannebrog på, så man kan se, hvor man kommer fra. Og det er vigtigt, når man kører, at man har den hjelm på, fordi det er noget skrøbeligt noget. Der skal ikke ret meget til, for at du kommer til skade. Hjelm er det mindste, eller det største kriterie, så er alt andet. Altså det er rart at have, jeg vil sige til motocross. Hvis du er seriøs, hvis du vil køre, jamen så køb udstyret. Du skal gøre alt, hvad du kan for at beskytte dig selv. Men det ligger jo selvfølgelig også i kørestilen. Hvis man kan køre sikkert motocross, hjælper det jo også at ikke tage chancer og være usikker på sig selv. Det har også meget at gøre med selvtillid. Når man kører cross, har du en god selvtillid, ved du, at du kan køre igennem svinget og sporet, jamen tit ofte, så går det bare bedre, når man har den der selvtillid. Så det er ja, mindre tips, du kan tage med dig, når du bliver dygtigere og dygtigere. Du skal tro på dig selv, så skal alt sammen nok gå.
Og sidst, men ikke mindst, altid husk nakkekrav. Specielt hvis du skal køre på en DMU-bane, så er det her et krav, at man har nakkekrav på. Det er en regel, som er vedhæftet i DMU-reglement, at altid have nakkekrav på, ellers så får du ikke lov til at køre. Og det er obligatorisk, om man vil eller ej, du skal have den på. Det her er en privatbane, så vi kan gøre, hvad vi vil, men jeg plejer at køre med den, fordi jeg har ikke så meget imod det. Man kan jo sige, fordi den fylder lidt både her og om i nakken, at man så har måske begrænset mobilitet, når man bevæger hovedet, men det er jo en sikkerhed, og det er en ting, der er vigtig, rigtig vigtig. Så nu har du fået de fleste fif af mig til at komme i gang med at køre motocross. Så er det jo sådan set bare for at få købt maskinen. Køb udstyret. Du kan starte billigt. Start på 125. Og køb noget brugt udstyr. Licens, det koster et par tusind om året. Så skal du være medlem af en gruppe. Og det er også sådan fra 500 kroner til 1000 kroner. Så er du i gang med motocross. Banen her, den ligger ude ved sand, sådan en fælling. Og det koster 20 kroner at køre herude. Så det kan ikke gå helt galt. Det er i hvert fald billigt i gang, og det er meget venligt herude, fordi der er ikke så mange. Så hvis du er begynder, hvis du har lyst til at køre motocross, så kan jeg anbefale det. Skriv en kommentar i feltet, hvis du har lyst til at få adressen. Men ellers tager vi ud og kører. Vi ses. Men mindre snak nu, og så er vi ude og prøve at køre på hende, den nye blå. Så blev der tid til lidt frokost. Råbrødsmadder. Det skal til. Det støver helt vildt. Det er tegn på sommer. Der var to gutter fra Litauen, så kom ud og køre. Det var helt perfekt. Så kunne vi lige filme hinanden.
det var så det af motocross for denne gang. Ude på Solhjem. Sikkert dejligt sted. Hvis du godt kan lide motocross, måske du skulle overveje det. Den bedste sport, der bringer både venner og familie sammen. Det kan stærkt anbefales. Jeg håber, I nød det. Vi ses derude på banerne.